har vi et spor. Der. Fint. Og lidt vildt spor der. Fine spor i en lige linje. Her. Jeg har et andet dyr, der er gået den anden vej. Der. Her. Spor her. Så har vi et dyr, der er krydset her henover. 2 spor, den er krydset lige der. Herhen. Videre op der. Og herfra, der kommer et spor derover. Den her vej. Vi har et spor der. Og et fint spor der. Vi har et spor her. Og herover. Nu har vi 2 spor. Et der. Et helt derovre. Her. Hele vejen dernede. Og lige herude. Fine spor. Her er der bredt imellem dem. Jeg skal lige have fået linealen ud. Det der spor til det der spor her. 1,25 meter fra det der spor til det der spor. Fine spor følger hele vejen der, så vi går den vej.